er, at man får lov til at spille sammen med alle de store. Hvad er det bedste ved håndboldskolen? Okay, det bedste ved håndboldskole er helt klart fællesskabet. Yes. Ja, og vi kan få lov til at spille håndbold. Nej, det bedste ting er medaljerne og det der pris, man får i enden af dagen. 100% værd, det der med, at der kommer folk udefra og ind til Næstved for at være på håndboldskole og lære dem at kende. Det er super fedt. Ja. Jeg synes, det bedste ved håndboldskolen, det er sammenskab og at vi hygger os sammen og spiller en hel masse håndbold. Det bedste ved håndboldskolen, det er altså helt klart, fordi jeg træner, at man så får gratis mad og så et mega godt fællesskab. Det bedste ved håndboldskolen er, at man spiller håndbold i ferien, så at man også holder sig lidt i gang, og det er dejligt at være sammen med vennerne. Det bedste ved håndboldskole, det er fællesskabet. Ja, og venskab og sådan noget. Det er nok sådan sammenholdet mellem os håndboldvenner og lære hinanden og sådan andre at kende og lære noget nyt og spille håndbold. Jamen helt klart æblejuicen. Ja, det vil jeg da også sige. Det er helt klart æblejuicen. Det bedste ved håndboldskole, det er nok fællesskabet. Og jeg synes, det bedste er, når vi starter dagen ud med at danse. Det er, at man får lov til at spille sammen med alle de store, og det er sådan sjovt bare at spille sammen med alle vennerne. Ja, og det er bare sjovt bare at være her og hygge.